Okay, her kommer en manual til at beregne trekanter i T-Inspire. Og den opgave, jeg vil regne, er opgave 1a, og jeg kommer til at beregne de samme manglende sider og vinkler på forskellige måder, og det er mest for at vise dig, at flere måder at løse en opgave på. I den her opgave her, hvis vi starter med at kigge på den, så kan jeg se, at jeg ved, at den her siden C er 8, og siden A er 5, og så skal jeg beregne vinkel A, vinkel B og siden B. Og det kan jeg jo bruge både Pythagoras og vores nylærte sinus og tangens formler til. Jeg vil starte med først at beregne vinkel A, og jeg åbner mit T-Inspire. Og så er mit T-Inspire her åben. Og det jeg så vil gøre, det er, at jeg går op i, jeg går her oppe i mine indstillinger og sørger for, at den regner i grader og ikke regner i radianer. Og det gør jeg simpelthen ved at gå ind i indstillinger, og så vælger den her dokumentindstillinger. Og så skal den her, nogle af jer, der står den på radian, den skal stå på grad. Så skal I trykke OK og gør til standard. Nu er min allerede indstillet, så den gør ikke helt det samme med mig. Det skal I gøre, sæt den til gør til standard, så det altid åbner i grader, og så siger I OK. Når jeg så skal regne, er det første jeg gør, det er at vælge fil, nyt, publish, view, documents. Og det har jeg så her. Og nogle gange kan man konstruere en trekant, og så vil man skulle bruge den her, der hedder geometri. Lige nu så regner vi bare, simpelthen bruger T-Inspire som en lommeregner, og så sætter jeg et regnefelt over, gør det lidt større, så jeg har lidt plads at være på, og også lidt ned her. Og så kigger jeg på min opgave. Og jeg ser her, vinkel A skal jeg beregne. Det vil sige, det er den vinkel herover. Og så kigger jeg selvfølgelig herop, og så ser jeg, hvilken en af dem her kan sætte ind i, så jeg kun har en ubekendt. Og det er den, der hedder sinus til vinklen, fordi jeg kender den modstående. Jeg står herover og kigger, og den hosliggende det er B, jeg ikke kender, og den modstående det er A. Og C, den kender jeg også. Og så sætter jeg ganske simpelt ind. Det virker ikke i timen, men min computer kan gøre det nu, så jeg viser to måder at gøre det på. Den ene måde er at lave en ligning, hvor man siger sinus til min vinkel er den modstående over hypotenusen, og så løser man ligningen. Og det gør man på den måde her. Jeg skal huske det er 5 og 8. Så siger jeg her sinus, og jeg laver lige command M skal jeg trykke. Og så skriver jeg, så der kommer det her lille røde noget, og så ved jeg, at jeg har et matematikfelt. Så skriver jeg sinus til A, og I kan lige så godt bare skrive det med småt, for Inspire kan ikke kende forskel på stort og småt, er lige med, og så vil jeg gerne kunne sætte en bryg ind, og så skal jeg klikke på den lille bog heroppe i hjælpeprogrammer, og så på en eller anden måde skal I kunne få den her frem. Og så være den modstående, det var 5 over 8. Nu har jeg faktisk lavet en lille ligning, fordi der er et lighedstegn i, og så skal jeg bruge solve-kommandoen for at regne det ud på den måde. Og det gør jeg ved at dobbeltklikke på min, nogle gange højreklikke, og så skulle der gerne komme en, der hedder matematikhandlinger op. Og der skal I vælge løs numerisk, for så får I et almindeligt tal. Ellers så kan I risikere at få noget underligt noget, fordi den laver en præcis værdi i T-Inspire. Så løs numerisk. Og så er der bare en mulighed, og I siger bare ja tak. Og så har T-Inspire skrevet det op, som det skal stå, og så skal man bare trykke enter, og så får man løsningen. Og det vil sige, at vinklen er 38,68 grader. Godt. Så går vi lidt videre og kigger på opgaven. Og den har jeg her. Så står der beregn vinkel B. Og det kan man jo gøre på mange måder. Man kan eksempelvis bare sige 180 grader minus A minus B. Så det vil jeg ikke rigtig vise. Og så står der beregn siden B. Og nu kunne man jo, hvis man har lyst, bruge Pythagoras. Og det er jo bare A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Og det skriver jeg sådan set ind. Og så skriver jeg sådan her. A i anden, det var 5. Og i anden. Og man kan
gå herover og tryk, eller man kan bruge hatten. Plus b i anden er lig med 8 i anden. Og så kan man også højreklik eller dobbeltklik, tage matematikhandlinger og trykke løs numerisk. Og så skriver den det, som det skal, og så får I en længde her, der er 6,245. Så hedder den næste opgave, når det beregner siden b. Det kunne også godt være, at nogle af jer er blevet så glade for cosinus for eksempel, at I valgte at bruge det, fordi vi ved jo vinkel A, den har vi regnet til at være cirka 38 grader. Vi ved hypotenusen, og vi kender B. Og så kan vi se, at jeg kan sætte ind her, fordi cosinus til vinklen kan jeg så finde ud af. Min husliggende katete kender jeg ikke, den finder jeg ud af, og hypotenusen kan jeg taste ind. Så har jeg kun én ubekendt igen, så taster jeg det ind. Og går jeg lige ned, og så trykker jeg Command M igen, så jeg er sikker på, at jeg har den her lille boks her. Og så skriver jeg cosinus til 38, og husk at taste et punktum her. 6,2 er lige med. Og læg mærke til, at den her lille røde ind bliver ved med at være udenom det, I skriver. Nogle gange kan det gå galt, og så vil det ikke fungere. Men jeg kan se, at alt der er inden for det røde her. Jeg sætter en bryg ind, og så kigger jeg igen, hvis jeg har glemt det. Det er den husliggende katete, som er B, som jeg skal finde, og hypotenusen, som er 8. Og så skriver jeg bare det B over 8. Og det jeg simpelthen får TeenSpire til at gøre, det er bare at finde den her ene ubekendte. Jeg kunne også selv have regnet det ud, og så bare ganget over og så videre, men nu får jeg TeenSpire til at gøre det. Og så skriver den det her. Og det var fordi, at jeg glemte at sige, at jeg vil løse en ligning. Jeg kom bare til at trykke Enter, og så skriver den det bare og beregner det. Det var dumt af mig, men jeg kan ret nemt redde det, for jeg stiller mig oveni igen, altså oven i mit regnestykke. Dobbeltklikker, tager matematikhandlinger, løs numerisk. Og matematikhandlinger, det er altså løs, så løser en ligning. Så beregner jeg ikke bare. Så løs ligning numerisk. Det er faktisk det, der står. Og så trykker jeg OK, og så videre, og så videre. Og så får jeg sidelængden til at være 6,25. Og det er, jeg måske rundet lidt forkert af, men det er jo selvfølgelig det samme, som da jeg brugte Pythagoras. Og så kommer den sidste ting. Hvis I ikke kan få den her ligning til at løse, så kan man også, ligesom det vi regnede med det, bare lave sinus i minus første. Og måden man gør det på, det er, og der gør jeg præcis som lommeregneren, så siger jeg først, jamen jeg finder først ud af, hvad sinus til vinklen er. Og det var 5 divideret med 8. Så skriver jeg sådan her, 5 divideret med 8. Og hvis jeg så gerne vil have et decimaltal, så skal jeg tage her og skrive udregn numerisk, så får jeg et tal. Og så siger den 5 divideret med 8 er 0,625. Så kan jeg tage det tal og sætte i sinus i minus første. Og måden man gør det, det er, at man skriver arc sin. Det her det betyder ARC sin. Det betyder sinus i minus første. Og så tager jeg med tal, og jeg har skrevet 0, punktum, 6, 2, 5, og parentes slut. Nu har jeg ikke lavet en ligning her. Jeg er ikke ved at beregne en eller anden. Der er ikke noget lighedstegn. Jeg har ikke sat noget lige med noget. Så når jeg skal beregne det her, så skal jeg bare vælge beregn. Og der skal I igen højreklikke. Så skal I gå ned i handlinger. Og så skal I vælge udregn numerisk. Hvis man bare trykker enter, så kommer man bare til at udregne det som et symbol, og det kan man ikke helt forstå. Så der skal I vælge udregn numerisk. Og så vil I selvfølgelig igen få den samme vinkel, som I har heroppe. Nogen vil så have bemærket, at man kunne selvfølgelig også bare skrive arc sin, og så inde i sin parentes, 5 divideret med 8, parentes slut, parentes slut, og så kunne man igen have valgt handlinger, udregn numerisk. Det er simpelthen løs opgaven. Prøv at gøre det selv med den første opgave, og så prøv at fortsætte med de andre opgaver. Held og lykke med hjemmeregningen.